Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvis I undrer jer over, at jeg sidder i noget arbejdstøj lige nu, det er fordi, at jeg er i fuld gang med at renovere lejligheden. Og, men derfor skal I knydes for en mega fed video, hvor der, jeg lige vil forklare til starten her, hvad videoen egentlig går ud på. Jeg var for et par dage siden med i Twitch Rivals turneringen i Warzone sammen med min kammerat og streamer Thick Snick. I kan tjekke ham ud i linket ned i beskrivelsen. Han er en mega flink fyr og streamer rigtig meget Warzone her for tiden, og har også en vanvittig challenge, man skal streame hver dag hele året. Gå ind og tjek ham ud. Han er en pisse flink fyr og pisse god til Warzone også, ligesom mig selv. Men vi var med i den her turnering her, og det gik egentlig rigtig godt. Mig og Thick, vi har ikke rigtig prøvet at spille sammen før. Så den måde, vi sådan spiller på, er måske sådan meget forskellig i forhold til hinanden. Og det kan være godt, og det kan være dårligt. I kan jo se i videoen, hvordan det gik. Man kan sige, vi har ikke prækket så meget op til den her turnering her. Vi har prækket lidt og sådan spillet nogle games, hvor vi har spillet med nogle kammerater, men vi har ikke rigtig sådan kunne mærke hinandens spillestil. Så det forklarer måske, hvordan vi spiller sådan tidligt i turneringen, og så kan I så se i nogle af slutgamesene i turneringen, hvor godt det faktisk gik. Fordi jeg synes faktisk, at jeg spillede rigtig, rigtig godt i den her turnering her. Nogle gange kan man have en dårlig dag, og man kan vågne op, og så rammer man bare ikke en skid, og sådan noget, og nogle gange kan man bare ramme alt. Jeg synes, jeg ramte alt, og jeg synes, jeg ramte de skud, jeg skulle ramme. Selvfølgelig lige med nogle undtagelser. Men kan man sige, selve vores taktiske mindset, det var der måske ikke lige helt så meget. Men det kan I selv tænke over og sidde og se, hvordan vi klarer os, og indtil at få noget inspiration til, hvordan I selv skal spille, og hvordan man skal spille det her format her. Det er jo et 2v2 duo-format. Det betyder, at mig og Thick, vi skulle spille mod en anden streamer, eller faktisk andre to streamer, og så gælder det som at få det her mest antal kills. Det er kills race på to games, et hvor jeg hoster, så et hvor det andet hold det hoster. Og så kan det så ud på for flest kills. Så for eksempel, hvis mig og Thick, vi sammenlagt får 20 kills i game, og det andet hold får sammenlagt 22 kills i det game sammenlagt, så er de jo foran med 2 point. Og så næste game, hvis vi nu får 23 point, og de kun får, eller 23 kills, og de får kun 20 kills, jamen så er vi jo så 1 point foran, og så har vi så vundet den runde, og så har vi så kvalificeret os i det game. Og man skulle vinde 3 runder ud af 5, for ligesom at kvalificere sig til finalerne. Så, men ja, tjek videoen ud her, og se hvordan vi spiller, og få en inspiration. Hvis I gerne vil se flere Warzone-videoer, skriv du gerne i kommentarfeltet, hvad for en slags Warzone-video I gerne have. Jeg overvejer eventuelt at lave sådan en loadout-video, hvor jeg viser min loadout sådan fra måned for måned, fordi de skifter jo en del. Og så kan I ligesom få et indblik i det, og få noget inspiration til, hvad for nogle våben I skal bruge, fordi min classes er sådan lidt efter, det er meget, kan man sige, våben, man skal kigge efter, ikke så meget classen, fordi classen det er bare, hvad man godt kan lide at spille med. Nogle kan også godt lide at spille med Amax og Farfar lige pt, men det siger man ikke så meget, fordi det er to AR-rifles, og ja, det siger man ikke så meget der. Men i hvert fald, jeg håber I nyder videoen, og husk nu at like den, hvis I godt vil se mig i flere turneringer, for så ser det videre til Twitch, og så ses vi bare i min næste video. Jeg smutter op i lejligheden og renoverer. Peace out. Take it away. It's me with the kids, not the wins. Ærlig mand, hvor meget skal du lige lade? Jam, sorry guys, I didn't tell, I forgot I left my voice muted. Good luck, my dude, good luck. So there's a land station. Train station! Train, jeg er klar! Cast is closing on your position, suggest you get moving. Min mor, hun besvimede kraftigt ud i gangen lige før, det var fandme ikke god. Wait, what? Jamen, fordi hun har nogle problemer med sin krop. Så jeg er lige pres på herhjemme, lige 2 sekunder. Lidt nogle rigtig nede. Vi kører, det er bare full track. Bare self drive. Ham her legendary, han er fucking god. Jeg aner ikke noget om min pine her, men ham er legendary, han er virkelig god. Og der var det kommet langt, eller hvad? Hvad siger du? Men går de efter Sjøland? I går efter kampen i Ja, de går heldig, de kører heldig. Kæft mand, meta indies. Ja, det er det, jeg er skudt ud af luften. Jeg er død. Hvorfor blev du skudt ud af luften? Jeg ved det ikke, jeg fod sådan en dernede. Den er stram, den her start. Nej, den er jagt der, men hun er også død. Ja, den. Mange har fortalt mig, Jax. Der er noget en, finishet. En til mig. Nice, Jax. Jeg kan ikke hjælpe. Prøv lige, det bliver nødvendigt. God start. Du har anden sal, ikke? Jo, jeg er helt op top, Kæft, jeg er selvfølgelig kæft nu, mand. Jo, hun er allerede død, mand! Prøv, sindssygt start, bro, sindssygt start. Lad os lige group up. Jeg kan høre mange her. Jeg kommer. Ovenpå eller under, siden af dig, hvad tænker du? Godt spørgsmål. Jeg hører dem indenfor, lige indenfor til højre, du. Nice, bro, jeg har det finish, ikke tænkt på det. Og var det dig, der var her? Ind. Smæk på. Der sidder en herinde på headglitchen. Lige snart kommer ind planterne til højre bag den busk, der er derinde. Han sidder på en headglitch derinde. Vil du challenge sammen med mig? Ja, jeg tæller ham ned fra ned. Vent. Man kan komme ned under nemlig. Han løbet. Han står derude foran mig, Jack. Nice. Det er jo god start. Hvad så? Let's go for Jack, you fucker.
Har du nogen place, du kan droppe? Jeg har ingen. Jeg har en. Tak, try, baby. Der er mere. Jo, ja, der er mange, der er mange. Oh, han er one for mig. Kom rundt om til dig nu, Jack. Han er one, han er one, han er one. Jeg har ham, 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 jeg har ham. Sindssygt, bro. Sindssygt. Chiller vi? Chiller hårdt. Jo, vi, jeg popper den, jeg popper den. Vi spiller bare snuk og vand og blomster, mand. Flere på os, flere på os. Flere på os. Ja, de er på vores niveau. De er på vores niveau. Ja, bliv sammen. Bliv sammen. Følg mig med ham her, følg mig med ham her. Lige foran mig. Han står på en hækklæt over. Nice, Jax. Nice. Jeg har ham den anden her. Jeg rammer ham, han er ramt. Han død. Sindssygt, Jax. Jeg har 5 kills, mange du? Jeg har 3. Det er jo, vi owner lige nu. Hvor er der? Ud og load out. Skal der? Sindssygt start, bro. Det er fucking det, vi har brug for det her. Det er fucking det, vi skal bruge, mand. Sindssygt start. Vi skal bare starte ud med noget branco. 100%. Hør, vi skal bare knep hele dagen. Jeg køber Lodias, og jeg prøver, vi skal bare... Men du har også råd til Lodias, så dropper jeg over til selvfølgelig. Jeg prøver, du kører bare selv. Jeg skal også have en selv. Og så lad os lige holde et par UAVs. Ellers synes vi, vi køber 2 Lodias, og så, hvad hedder det, kører Ghost fra start. Ej, nej, så dropper de bare for os, gider det ikke. Ja, det er rigtigt, fuck det. Køb 2 UAVs, køb 2 UAVs. Nej, køb en UAV airstrike. Sådan da. Godt. Lad os nu med frag. Prøv at de render rundt omkring scavengers, de har ingenting. Så jeg popper jo i vildt snart, vi kommer til at være super. Ja, hun bliver ovnet igen ind der! Det er så vigtigt, det der! Nu er det til launch. No. Det er så vigtigt, det der. Men han har masser af penge. Manjanjo. Jeg popper jo i vildt, Jack. Jo, der er okay, smæk på. Over på hotel og bagpå. Der er fuld på train station, nu skal vi ikke have dem. Fuck the train station. Det er for mange kills. Nu spiller vi safe. Fint. Kør på dem her op. Han er op på anden, han er herop. Ej, ved den hvad? Nej, han flyver ind ham den. Og så er der bare, jeg har ham her, 100. Hvad er der hoppet ned derovre? Jeg mister alle skud, Jack. Ja, du, jeg har brug for, at du hjælper mig på ham der, Han må ikke finish, Jax. Er du safe? Ja, du skal dræbe ham, står til højre. Han pusher mig bilen nu, Du er safe first, Ja, men jeg kan ikke bruge den nu. Du har en life på ham. Vigtigt, Jax, vigtigt. Sindssygt vildt. Hvorfor trak du ikke den her selfies der? Ja, fordi hvis det var, jeg havde brugt den, så havde han thirstet mig. Jeg blev nødt til at kravle ind i sikkerhed. Nå, du skal bare være safe? Ja, okay. Ja. Jeg køber en self. Så længe du har vide, hvad du laver. Hey, herhen. Jeg popper en daddy på ham, popper en daddy. 11 meter, han sidder lige ude foran mig her. Han downed, finished. De to andre, de må være over i fire station. Der er nogen, der skyder lidt ude for det hele, det tror de skyder ud i græsmarken. Okay. De sidder nok over i fire station. 100. Ja, der sidder en oppe i tårnet. Gør det? Hvis du kan få den op for ham. Cracket. Nice, bro. Han skal bare på munden, ham deroppe. En er lige at smadre vinde ude på venstre side. Bagsiden. Hvor bliver jeg skudt fra? Top. Jeg rusher på den der, Jax. Ja. Sygt. En til, der hoppede ned på mig. Nej, han er over mig. Hvorfor kan man lige køre, han har hoppet ned? Der er to bakker, der er spil. Fik alle. Ej, Jax. Woo! Gå på, du har den største pick i hele Danmark. Aldrig glemme det. Og Legend, han er død. Det kan blive kæmpe, de her Jax. Fucking sweet moves, man.
Sindssygt spillet, bror, mand. Let's go. Bror, de er fanget i sovsen lige nu. De er toppresset. Sovsen. Bro, de fik på munden. Vi har 14-2 lige nu. Det er en vidunderlig god start, det her, dude. Nu vinder jeg lige min kush, eller så køber nummer 1 igen. Ja. Let's go! Ja, baby! Jeg sådan her mit hud, og så skal vi bare videre. Ja, land hernede. Begge loader, altså, de er fucking lort. Ja, ja, fuck det, der kommer en loader nu jo. Ja, fuck det, fuck det, det er fint. Jeg tror, at den lander, loaderen lander med os. Det er 100. Men han spawner også på os, så det, ja, det er fint. Whatever. Al mit lort er væk. Nå, det er her. Nevermind. Jeg chiller. Gør noget lige noget loot. Der er nogle spillere i den her lobby, der er rigtig, rigtig gode. Også nogle, der er med i turneringen. Det skal vi bare lige være opmærksom på. Oh, lad os tage en recon, hvis vi kan. 100. Hvor har vi en? Der er ikke lige nogen i nærheden. Skal der en selfies? Men det er fint nok. Han har heller ikke nogen kontakter. Selfies. Ja, selfies. Der er nogen lige nede nærme her. Er det det? Fik en. Nice, Jax, nice. Kan du få finish? Ja. 30 meter, 3, det er 3, Jax. Det er 3, jamen, det er 3. Jamen, der er en lige nede. Kom tilbage til mig. Spil den sammen med mig. Der er noget finish, sidder en til. Zekman! Team power! Det er så fucking sexy, dude. Jeg stopper på, at de løber der. Fuck, de fik på munden, mand! Check, du vil nu. Det kan vi godt lide. Hjælper, mand! Skal lige op af Har du heartbeat? Jeg bliver ved med at spille med den. Jeg bliver også ved med at spille med den. Det er fint. Køb en UAV herop og så bare pop det, fordi vi er samlet, så jeg har brug for at vide, hvor folk er. True. Helt hold på dem, mand. Bare pop. Requesting recon. Okay, ingen. Hvor mange Jack på mig i venstre side herovre på væggen? Jeg ser mig. 3, bro, 3. Down in. Nice, Jacks. Hardy finish. De får killet fra ham, den anden. Det er lidt noget lort. Det er fuck det. Vi får killet af dem. Er det en, der sidder for mig hernede? Jamen, skal du her? Ja, tak. Mange kasser du? 8. Jeg er 13, mand. Let's go, Jax. Bro, vi er varme. Vi er varme, bror, mand. Faxe Kondi, bror, mand. Faxe Kondi booster, bror, mand. Så vi er ret booming i forhold til, hvad vi skal bruge. Jeg tænker næsten, at vi ikke får higher ground. Prøv at venstre om. Jo, jeg er klar. Fordi de løber ned mod airport, og så bliver de fucked. Hvis vi bare kan holde os i live, og så lader dem løbe for sig selv, og så kan de dø. AB Wiz og dem der, vi fightede før, de er i vores game. Anti. Har du airstrike eller noget? Nej. Her, kom herned. Jeg skal lige have et lille par dollars. Jeg har sådan et sted hernede. Bare køb en airstrike, så har vi 2 airstrikes. Det er vigtigere end UAV's lige pt. Du. Ja. Sniper du, eller hvad? Ja. Sindssygt. Skal du ikke have en airstrike? Eller køb du en? Jeg har en. Jeg kan kun købe en cluster. Lad os bare... Okay. Den tager jeg bare. Lad os bare komme op venstre side. De har... Hvor mange kills har de? Vi har 21-6 lige nu. Det er en sindssyg start, det her, dude. Jeg skal så meget suge din pik. Hva? Gerne. Det er rigtigt. Lad os bare komme op på top sammen heroppe, så bare spille den super klam. Ikke særlig mange tilbage i lobbyen. Kun 40. Det er fint. De skal virkelig i gang med deres killing, hvis de skal nå noget. Ja. Prøv at der er ingen af dem, der er goose. Du har stadig gul, ikke? Det er kæmpe. Ja, det skal vi så ikke sætte for meget på, for jeg har choket en dyrtning. Ja, prøv at fuck det. Jeg ved alle sammen, du er bedre. Ja, det er ligesom. Jeg coomer! Hvis vi vinder det game her, så får vi 750 dollars i stedet for 450, tror jeg. Er det rigtigt? Ja. Som minimum. Prøv, let's go, baby. Lad os bare køre det som motivation for nu. Ja. Altså kun det her game, eller snakker vi runden? Altså det her map? Runden. Okay, sindssygt. Umiddelbart tegner det ret godt. Vi fortsætter bare. Ja, vi skal bare spille sikkert nu. Vi er godt nok 100 meter væk fra hinanden lige nu, bro. Så jeg tænker lige... Der er ikke nogen heroppe.
Det, kan du finde ud af at lave det? Kan du finde ud af at lave det her hop, hvor du kommer op på toppen herop? Jeg vil prøve, men ellers så løber vi den bare ned. Det ser ud til, at de bliver skudt efter, så er det bare fuck, okay, jeg ryster, mand. Ærligt, mand. Jeg har også mig, at stå ude foran hovedgang ind til stykke klokken fucking 3 om natten den 25. december, mand. Fucking ingen løgn. Jeg er røvnervøs. Nå, siger du, er der strafe jump lige her, eller hvad? Ja, ja. Du skal hoppe op på cementen, og så skal du hoppe op på venstre derop. Nej, jeg er lige ved at nå den hver gang. Og så derop. Ja, ja. Ja, det kan. Du godt. Du skal hoppe op på den der, og så op på cementen lige der. Ja, og så skal du hoppe op på de sten der lige der. Det er fandme svært at ramme. Skal man ramme den sådan lidt specielt, eller hvad? Du skal ramme den, så det er, at du kan få lov til at mantle op. Jeg kan ikke lige helt fortælle dig, hvor det er henne, men ellers så bare løb i tunnel under. Fuck it. Ja, faktisk det. Jeg tager tunnelen. Ja, gør det. Så bare, har du bare higher ground. Det er så fint. Jeg kan godt forestille mig, at der er bare nogle nørder heroppe. Der er ikke særlig mange kills tilbage, så vi skal farme det sidste, vi kan. De får heldigvis heller ikke nogen kills endnu. Stadigvæk 21-6. Jeg tror, at nogen der kommer ind i røren på mig. Som man nu siger. Men det udner der lige. Kan, okay. Kan du support hernede, hvis der er? Det kan jeg godt. Fordi der er nogen, der kører i en rød vehicle hernede et eller andet sted. Alright. Jeg bliver bare lige stående her på toppen for nu. Og ja. Så spørg skrig, hvis det er, at du har brug for hjælp hernede. Der er nogen der. Jeg løber op på toppen herovre. De er i gang med at hoppe op. De er i gang med at lave det hop der, Jack. De er i gang med at lave det hop der. Kan jeg komme op herovre fra? Nej, det kan du ikke. Det er derfor, du skal op herovre. Det er anti det der, altså. Det er fint. Fuck it. Kan jeg ikke smide en raket i hovedet på dem? Det ved jeg ikke. De får en airstrike på sig nu. Den hjælper dig i hvert fald, hvis det er. Jeg er ikke, hvor de er henne. Ser du dem inde i tunnelen? De er muligvis oppe inde i tunnelen på dig. Fordi jeg ser dem ikke herovre hovedet. Det kan også være, at de hopper ned på lige tryk til de venstre. Bro, vi er ved at blive hårdt bedtet lige nu, tror jeg. Jeg aner ikke, hvad der foregår her. Og jeg kan ikke høre en skid på de der supply helis. Du vil være skidt der med dem der. Jeg aner det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Er de gået herop? Jamen, de kan ikke komme op. De kan kun komme op der, hvor jeg kommer op. Men er de ikke så kommet op og løbe rundt om dig? De ikke. De kan ikke... Jeg ved ikke, om det kan være, at de løber videre. Kan de gå derop? Prøv at løbe tilbage og så se, om de er derop. Der er i hvert fald ikke nogen kommet op hernede på mig, 100%. Jeg skal nok lige tjekke det her op igen. Jeg venter bare til zonen pusher ind, så det er, jeg kan få lov til at holde det hele. Det er simpelthen for mærkeligt, det her. De må være bare hoppet lige ned væk derfra. Ja, jeg tror, at de må være hoppet helt ned. De er ikke her, 100% ikke her. Jeg løber ind mod zonen. Vi chiller. Der er blevet revivet lige under dig, Jack. Fuck, var det også chancen, at han bare har haft så mange penge hele gamet, men så han bare creepet ind med det samme. Åh, jeg bliver snipet nu. Hvorhenne? Moving here. Relocating. Jeg kan løbe over på zipline herovre. Jeg tror næsten, det er en... Jeg tror godt, du kunne finde på at være en derinde. Han var lige dernede. Er det simpelthen rummet, eller hvad? Ja. Jeg tror godt, du kan være ind og pushe. Jeg sætter mig altså bare ind og holder ziplinen lige nu, så de ikke kan komme op her. Ja. Jeg spiller den bare rigtig, rigtig klamt. 21-9 lige nu. Vent der på at se, hvad zonen gør. Der står ikke nogen dernede. Der er en truck derovre. Enemy vehicle. Vi chiller for nu. Du ghostede, ikke? Ja, jo. Super. Prøv, vi spiller meget sikkert. Vi skal nok få nogle kills her til slut. Mhm. Så er det ikke i tvivl om. Og hvis du ser nogen op på dig, så kan du bare hjælpe med sammen. Hvad siger du? Er der en zipline med dig, eller hvad? Ja, der er en zipline lige her for mig. Det er den eneste, man kan tage helt ned fra. Har du heartbeat, eller hvad? Ja. Prøv bare lige tjek heartbeat sådan herovre med mig. Og se, om du har noget på den overhovedet. Det ser ud til, at der er noget. Men altså, vi er ikke i nogen folk... Løb nu her, Jack! Løb nu her!
løb ud midt i det hele nu. Jeg airstrikker ham ned, Banker. Nice check. Han skal bare miste ham en gang. Han er fucking one hit. Airstrikker ham, airstrikker ham. Airstrikker. Bare lige sørg for at kigge på ham, han ligger 100% af stedet for. Ja, det gør han sikkert. Det har han gjort, Crackle, fucking legendary, han fik ham fucking, du tager pis på mig. Han sniper ham dernede. Jeg downer ham. Sygt, spil lige rundt om, så vi lige kan snipe ham. Jeg bliver nødt til at spille efter det her, fordi ellers så får legendary ham. Legendary, han får ham. Men det er lige meget, det er der, der fik killet jo, var det ikke? Bare, nej, fordi han selfed. Fuck. Der blev lige feedet to killes, det er lige meget, fuck det. Spørgsmålet er, om jeg skal blive ved med at holde sippen her. Jeg kommer op til dig. Jeg er nødt til at komme op, fordi zonen rykker sig. Ja. Vi er oppe med 10 lige nu. Det er irriterende, at de får de kills der. Ej, jeg var lige ved at få en. Jeg får ramt mit skud, ikke? Der er sådan nogen, der bare kører trucks, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men han får et helt hold ind, hvis bare... Det er lige før, vi skulle have ham most wanted, fordi hvis han får hele sit hold ind. Lad ham være i live, og så får vi hele hans hold. Ja. Det er sådan, der er problemer herovre. De fighter derovre. Vi må bare heller ikke være for passive nu, fordi vi har så god en føring, at vi må helst ikke smide den væk. Jeg tror, at vi skal gå efter ham most wanted der. Det ved jeg ikke. Pas. Vi har bare lagt safe zone lige nu. Nej, har vi ikke. Han er lige klaret most wanted. Han er lige klaret den. Ja, så der kommer fucking teammates ind nu. Så bare lad os vente. Åh, der er en launcher her. Åh, der er en joker. Der er nogen, der står og sniper hernede til vores venstre, Jax. Ind i det hus herinde. En af flyver ind lige her, Jax. Lige her. Crackede ham. Så der står et helt hold dernede. Stil et helt hold dernede, hvor jeg har pinget. De skal push ud. De skal push ud. Hele hans hold lander dernede, Jax. Hele hans hold lander dernede. Og... De får alle de kills der. Nej, ikke noget nys. Jeg... smadrer dem med, de skal løbe derfra, eller de skal løbe derfra. Jeg står bare og holder og Der er noget to! Nej, jeg får ikke kill på det der. Fik en! Eliminated. Sindssygt, bro. Jeg har brug for AR. Kan du smide AR? Ja. Tak skal du have. Var det ikke alle? Jax, der er en oppe i luften, jeg kan ikke pinge for dig, fordi så får de ham. Jeg er sammen. Han løber herind imod. 360, cirka. Okay. Hvor mange kasser du? 10. Ja, 13. Fint. Der står 23 til 14 lige nu. Fuck, vi har smidt en rest over føringen. Det er fint. Jeg ved lige helt, hvad en lavere arm er ved luften. Hvor kigger han? Der står et hold hernede, Jax. Jeg fik ham. Anti. Der står et hold ned. Hold hernede på guldbygning foran mig. Hold ned på guldbygning foran mig, Jax. Jeg er nede til højre. Jeg har kun set en. Her. De går efter ham. Vi er nødt til at pushe ham. Pas på vinduet der. Jeg kan se en, han er over til venstre. Nej, Jack, Jeg fik 2 kills. Jeg kan virkelig ikke lide at være herinde. Jeg er ikke fan af det overhovedet. Vi er i huset. Vi har den. Men jeg skal nok blive herinde. Jeg er fandme ikke fan af det her, det mener jeg. Så længe de bliver ovnet. Vi skal bare spille dem nu, fordi vi har flere kills end dem. De kan ikke få nogen kills næsten lige nu. Alle hold er også i live. Ja. Jeg synes bare, vi skal gå efter win the game her. Fordi uanset hvad, så kan de ikke komme foran i det game. Jo, det er AB Wizard, dem der er tilbage. Der er no way, det er andre, fordi det er dem er lige fandme gode. Nej, hvor mange har vi? Vi har 26 kills, de har 15. Det vil sige, at vi er foran med 11. De kan ikke nå at føre i det game her, uanset hvad. Jeg løber ind her nu. Nej, han er legendary for ham. Hvor tror du, er han? Han løber hernede. Det er et hus dernede, hvor jeg har pinget den XM4 der. De kommer alle sammen bag for dude.
Vi har et hold op på bakken, op ved 200-agtigt. 200. Står en sniper, står en sniper ind i huset. Jeg har brug for plates. Jeg har ingen plates tilbage, Jack. Har du plates? Hvor er du plates, bro? Hvor mange penge har du? Hvor mange penge har du? Hold lige, jeg dropper dig penge, så kan du købe plates. Ja, det kan jeg. Den er lidt risky. Oh my god, hvor er jeg tæt på at dø der. Fuck mig, dude. Var du den? Han skal komme ned deroppe. Ja, han missede mit hoved med en fucking centimeter. Der hvor er han henne? Her objekt. Gul, bro. De fighter deroppe lige nu. Jeg har virkelig lyst til at pushe op på bakken venstre side, og så komme i ryggen på dem der. Hvor er de igen? Er de mere mod midten af bakken? De er lige her. Gul. Op på de sten derop. Ja. Der står en til at snipe på venstre. Står og snipe lige her, Jack. Lige der. Live. Næsten cracket ham. Kom nu. Vi har zonen lop. Jack, vi bliver nødt til at rykke på den. Ja. Hvor mange steder har du? Langt venstre. 7. Jeg kan smide et par stykker på mig, hvis det er. Jack, jeg er rykket. Ja. Jeg går efter ham der hernede. Jeg går faktisk efter kill i stedet for. Okay, det er fint. Jeg bliver skudt på dem der nede for dig nu. Det er noget lort, det her. Fint. Nice, bro. Jeg har også en her. Bro, let's go! Vi har 39, nej, 29 kills. De har 16. Vi får dem med 13 point. Let's go, Jax. GG. GG. What a fucking sweaty lot. Fucking hope for it. Holy shit, dude. I was shitting my pants the entire fucking game. GG. Did it clear, just for some minute. Bro, hold. Kim, go, man. We form a trap for you. Yo, we are fucking back into the game. We are back in it. We fucking pussy. We spill it slow. We spill it smart. Der er ikke så meget pis der. Seriøst, man. Ikke noget pis, man. Det er, vi spiller den så fucking godt i trailen. Der lige i starten. Åh, ja. Jeg ryster lige nu, man. Jeg har det godt. Jeg er sindssyg. Og jeg har det fedt. Smæk på. Okay, guys. En runde, den fungerer af, at vi spiller game på min host, og vi spiller game på deres host. Nu har vi lige vundet game på vores host, det vil sige, at vi spiller game på deres host. Vi er foran med 13 kills nu, det vil sige, at de skal få 14 kills mere end os i næste game, for at vinde. Så, vi har en rimelig god fordel lige nu. Det tegner rigtig godt for os i den her runde. Let's fucking go. We're back into it. Kæft, man. Det giver bare testosteron. Det kilder bare det. McBall legs, altså. Vi har foran med en kill. Var vi godt nok det? Det tror vi var. Prøv lige at tjekke, fordi jeg viste scoreboardet lige det kan disconnectet. Men hvorfor fanden lige tjekke to forskellige? Der er nogen, der lige går ind og tjekke botten. Ja, prøv lige at gå ind og tjekke min bot, chat. Ja, det gør jeg virkelig. Er det trainingen? Ja, jeg er klar. Det er irriterende. Det får mig lidt ud af den, det der. Men igen, jeg tror faktisk også, de ender måske med at choke den der helispread der. Jamen, det er rigtigt. Altså, det kan selvfølgelig være både en god og en dårlig ting. Direkte ned i dome igen, hvis der er mange mennesker, så fortsætter vi hele over til venstre, der hvor vi lander før. Ja. Fint. Jeg har gratis gæld her, tror jeg. Ramte du? Nej, ikke endnu. Ja, tak. To, der lander i kuglet, land til venstre derovre igen. Jeg lander også dybt. Ja, også mig. Hvordan fanden lander vi her? Fuck, han fik farmet kills i starten, men det er fint, det er okay. Men jeg ved ikke, om han fik... Jeg spiller taget her, faktisk. Jeg spiller taget kills, op. Stop mig op. Nå, var det kun tre? Han er død. Oi, så vent det! Let's go! Okay, jeg skal ikke stille. Stille. Tre under mig, Jax. Der er noget en. Finished. Bare løb. Jeg chiller, jeg er okay. Der er et helt hold under nede på dig, Jax. Så vær lige opmærksom på det, okay, bro?
I super meget i kampen herovre. Nej, hvad? Rose, kan jeg ikke se ham? Prøv, det er okay, det er okay. Vind i gul. Vind i gul. Hvad siger den, Oliver? Hvad står der på screenshotet? Jeg kan ikke lige tage ud og se det. Let's go! Kom, still. Jeg har et helt hold på mig. Silence, jeg er død. Nej! Det der kan muligvis godt gå galt for ham. Det håber lidt, det gør. Fuck, vi spilte den super safe, der er et helt hold straight. Så det, ikke, det var 10-10 ham, okay, så var det en screenshot til ham. Okay. Sygt. Og lande på mig. Killer du hernede, eller hvad? Ja. Okay. Der er en far på her. Åh, det er godt det der. Det er godt det der. Han er bare op til train, hvor de der switch, de er. Ja. Jeg tror også, det går helt galt for ham. Nej, nej, okay. Han har råd til at købe ind. Nevermind. Jeg håber, han bliver over til den der. Ja, god nu derovre. Okay. Det skal jeg godt sige nu. Jeg har en plade kæs. Der er det den. Hey. Shit, jeg popper den der. Jeg er så fucking nervøs. Du har også mit loader lige sådan her. Jeg har den meget spil lige nu. Jeg smider den her pladebok, det er brug for den til at komme hen. Ja. Men nu har jeg 5 plader, så jeg tror bare, jeg venter med den. Fint. Jeg mangler bare lige en skies mere, vi har loadout. Har vi det? Jo, jeg kommer. Ja, kom. Jeg er lige ved at pisse bukserne, mand. Han er vi skiller, nu har vi god. Jeg spiller safe og tager ghost med det samme tjeks. Jeg kaster den op på taget herop. Jeg tager bare karen. Vi vil være pushet lige om lidt. Tror du det? Ja, 100%. Jeg har været 2 i at vise på os lige nu. Vi bliver 100% pushet med det samme, det lover jeg dig. Skal du være herovre fra? De står, det er dem, der står på letten. Ja, det er der, det er der, det er der. Du hører dem skyde dernede. Prøv, lad os se, om vi kan få dem her til at fight dem. Jeg løber væk, Jax. Jeg løber ind i Boney igen, og så over mod... Jeg synes, jeg handler de lander nede på vores loadout. Ja, men det er fint. Det skal de bare have lov til. Downing. Nice, kan du få finish? Ja, Jax, finish. Du så bare ham! Downing mere! Spine på dem! Jeg er langt væk fra dig, Jax. Jeg er langt væk fra dig. 70 meter. Er det inde i gasstationen, eller hvad? Hvorhen, Jax? 100 penge. Og de er tæt på, Jax! Downed en! Tak, den anden! Den anden er vildt! Ja, tak! Åh, Jax, jeg fucking elsker dig. Fuck, thermite, den er syg! Jeg er fucking døren, jeg mener det. Ej, smæk på den thermite der, mand. Bro, jeg ved, det der, det var using bowl snipes, mand. Ærlig mand, de fik bare på munden, gjorde de. Prøv at det første zone, vi skal tage ind. Hvor mange kills har du? Jeg har 3. Okay, jeg har også 3. Hvor mange er de? 5. Så vi fører med 16 lige nu. Altså, vi er stadig foran. Ja. Der er bare den der bounce, der.
Tager den sådan. Zonen er ikke sådan forfærdelig hurtig, synes jeg. Ej, det er stadigvæk første zone. Selfrest. Ja, jeg kommer over til dig. De fighter folk i airport. Det skal de bare lov til. De skal stadig have absurd mange kills i forhold til os. Vi er stadig i live, jo. Men der er også 80 tilbage. Legendary er helt nede i kulkælderen. Har du haft gulag? Her, giv mig 12 point. Nej, det har jeg ikke. Okay, super. Har du? Ja, jeg har. Jo, du har sgu da. Lige starten. Vi har begge to haft gulags. Ja, vi har begge to været i gulaggen. Ja, vi har begge to været i gulag. Penge her til et eller andet. Jeg har ikke heartbeat på den her, det er jeg ikke så glad for. Jeg tænker, vi løber op og køber en UAV herovre, når de er færdige med at fight. Vi har en UAV nu, jo. Har du en? Ja. Okay. Vent til de er færdige med at fight. Bil, kom op her, Jax. Vær klar til at beame. Kom og blive siden. Jeg kan bare ikke gøre det, Jax. Du er så fucking bare. Det kan noget, det der. Legendary, jeg vil have noget uden plader på. Hedder han nogle flere plader tilbage? Jeg tror ikke, han sagde det. Du er på zone. Men de fik team wipe der. Lidt uheldigt. Jeg ved det. Jeg køber det. Jeg smider penge til et eller andet hop. Loady. Jeg skal lige have fat i min AUG her. Der er kun et Loady, der hopper her. Kun et. Så der er de kører helikopter straight til den der. Lige før vi skal tage den anden. Vi tager den anden helikopter. Er der en anden en? Ja, lige hvis du kigger ud foran os. Ja, jeg ser den. Jeg ser. Og har ikke der thermite? Pis. Så vi nok kan thermite på alle klasse. Jeg har noget bedre pris i bukserne. Ja, thermite eller molotov. Det er altså super OP. Ja, thermite den er gerne blevet lidt smidt for i skide, mand. Jeg kan ikke lide, at de bare... Wow! Smæk på. Jeg tror, de bliver under nu, en af dem. Nej. Bare. Jeg fik ikke det kill der. Tag ham der. Tag ham den der hangaren. Downed en derinde. Downed en, han Jax. Push med mig. Finish ham den hele. Han løber. Ja. Vi har også et hold, der pusher bag på os. Bare tag dem her, der løber. På hende. Prøv, kan jeg stole på, at du har ham der? Måske. Ja, fuck it, jeg kommer med dig, just in case. Hvis du har UAV, fuck. Nej, Jax! Nej, vi skal tilbage på den her. Hvis du har en UAV, så vent lige med at poppe den. Der er triple på hende, ja. Den skal hun bare... Lad os bare vente. Lad være med at... Vi skal hjælpe hende, vi skal bare sørge for, at hun har så skidt som muligt. 100. De løber lige ind i næste hænger. Jeg ser dem alle sammen derinde. Udvalg den næste fighter, lad os krydse over på den anden side her. Bare kom tilbage, og så gå dybt. Lidt lige der, vi er næsten færdig. Men det er også bare, jeg kan få et kill her, Jax. Nej, fuck det. Jamen, jeg har ikke lyst til, at hvis de kan dø, det vil være så stort. Jeg lægger fuck meget lige nu. Jeg tager ham der, Jax, jeg tager ham. Ja. Sygt. Nej, du er ikke engang. Ja, fuck det der. Jeg er stadigvæk triple på hende. Ikke pop UAV eller noget nu. Ja. Fuck mig. De har stadigvæk folk fokuseret derovre. Mange kills har lige i forhold til os. Legendary, vi har 10, vi har 9, hun har 2, vi er foran med 8 lige nu. Det skal vi have. Nice. Den er nu gennem. Der er smæk på! Han er død! Ikke fucking hjælp ham! Han skal være død! Jeg bliver nødt til at tage! Hun er helt død! Det var bare, der fik kældet der, var det ikke det? En her! Se om vi bare kan fucking få ham til at dø. Han er så fanget i sovsen, der er stadigvæk 3 tilbage på ham. En er blevet downet, jeg ved ikke om det er en, du har downet. Jeg tror han løber. Han er løbet. Vi burde kunne få easy kills her, Jax. En her, Jax. Jeg misser alle mine skud. De skal bare ikke dø bagfra heller. Ja.
De ligger wrestler ind i. De ligger wrestler ind i lige nu. Fuck, jeg skal pisse, mand. Hvor er det vi bliver skudt fra? Fordi jeg fik lige nogle skud i nakken. Jeg bliver ikke skudt lige nu. Han har købt en tilbage i den lower. Vi får en med 11 lige nu. Løb rundt ind i hangeren, Jax. Løb rundt ind i hangeren ind i midten. De løber langt om venstre. Her, Jax. Her. Får jeg ikke dem der. Nej. Fint. Har du AR? Jeg skal bruge AR. Ja. Jeg sætter sådan noget. Nice. Jeg tror ikke umiddelbart, at hun har noget loot lige nu. Hun bliver under nu. Det er lidt, jeg kan hjælpe. Ja, tak. Vi skal tage en recon nu. Jeg har ikke penge til hende. Vi skal have en recon, bro. Jamen, vi har ikke nogen. Der er ikke nogen overhovedet. Der, vi kan ikke gå efter kontrakter. Han har helikopterne. Vi kan ikke gøre noget. Men vi kan muligvis holde dem, der kommer her, Jax. Jeg sagde dem også satser, for han kan bare lave dine. Jeg tror, vi skal køre den safe, bro. Det er midt ud af det hele der. Jeg har et gratis snipe til dig lige her, hvis jeg. Jeg har et gratis snipe til dig lige der. Han står helt stille. Jeg ved ikke, om han bliver knocket af en anden lige om lidt. Jeg tager det. Jeg kan. Ja, jeg kommer nu. Vi skal pushe ud, nemlig. De bliver bare spørget under på siden hernede. Af. Ja, jeg ved det godt. De bliver skudt herovre fra. Der er smæk her, på derovre. Stop på sten. Stille her. Stop stille lige her. Lige der. Han er cracket næsten. Men bro, vi skal tro bare, vi skal væk herfra. Fordi okay. Det er helt åbent sted her. Ja, enig. Lad os bare krydse over. Ja. Kan du runde penge? Ja, selvfølgelig. Jeg er krydset over nu, Jax. Ja. Han er også nu. Hvorfor er han så god til at holde sig i live, mand? Fuck, frustrerer det. Ja, han får... Vi skal have en recon. Hvorfor er der ikke nogen recons? Og fordi han har en helikopter, mand. Han har en fucking helikopter. Ellers skal vi over til TV-station. Prøv at høre, Jax. Jeg ved godt, du har spillet den super safe. Men tror du ikke, vi skal holde dem her? Hold dem. Sæt os herop. Ja, hold dem her, fordi de skal alle sammen krydse over til os nu om 50 sekunder. Det var det, der var gode kælds, men jeg vil hellere tage TV-station. Hold derovre, så skal vi også få recon samtidig. Okay. Vi går på. Det er bare, det er to hold, og det er rigtigt. Vi står nemlig problemet. Vi kan godt få dem nemlig, men vi har bare ikke noget position at gemme os bagved. Nej, det er rigtigt. Fordi lige nu kan de komme lige op på os og smide stunts i hovedet på os, så vi står i en lorteposition lige nu. Jeg tror vi pinger alt for meget. Jeg tror, vi har hjulpet dem fucking meget med at pinge. Jeg tror også, jeg kommer til at pinge lidt for meget. Ja. Ej, toxic. Man skal spille toxic smart. Kryds alle sammen over på os nu, Jax. Gør det? Ja. Nok en. Ikke finishet. Kan du pinge? Nej, det kan jeg ikke. Men de burde ikke være svært at se dig nu. Nice, bro. Han er ramt. Er der nogen, der pusher dig? Det tror jeg ikke. Der er nogen tæt på, Jax. Der er nogen meget tæt på. Dude. Helt holdet kryds over her også, Jax. Helt holdet kryds over her, bro. Nice, jeg har det finish. Der er en tæt på os. Jeg er ved at løbe helt tør for AR. Vi har et helt hold op på TV også ved siden af os. Skal vi fuck af? En løber her, Jax, på vej op til bilen. Han er one. Står ind til mere, du åbner her, Jax. Jeg har absolut ingen AR tilbage. Jeg kan ikke fight. Du kan ikke få ham der. Jeg kan ikke fight, jeg har ingen AR. Ah, shit. Kan du tabe mig? Jeg er på vej til dig. Kan jeg tabe dig? Jeg har rigtig penge, ja. Okay, vi skal bare væk. Det var way too close. De ligger og krydser over lige nu, mand. Det er bare... De er zone. Vi skal bare op. Ja, op på banken. Jeg får higher ground. Hvis du har AR, smid dem. Nice, bro. Bare fortsæt op. De er ret kompetente, dem her. De er ikke dårlige. Ja. Helt hold her, Jax. Det er bare ikke, det er smart at prøve på. Kom op til mig. Vi bliver nødt til at bare holde dem. Ja. Vi kan ikke, fordi Legendary han er på 14 lige nu. Jeg er på 7. Hvor mange er du på? 5. Okay, vi er stadig i god form. Hun har 2. Vi er... Han har ikke nogen penge. Han har ikke nogen penge til for hinanden. Det er fucking vigtigt. Han står og fighter et hold derovre. Hvis jeg ikke får ham til at dø, mand, det vil være så stort. Der er med hernede. Fik ham. Nice, next. Så var det vigtigt. Jeg bliver nødt til at løbe ned og tage en skud.
Nej, jeg er fuld igen. Let's go. Kæl holdt over på TV lige før. Hej kamera, jeg er pissefuld. Lad os komme op på bakken og foran os, derovre over på den anden side. Ja. Let's go! Hvad er det for TV-station? De skal til ryggen nu. Det... Vi skal herovre. Yes, sir! Kan vi lige flere plader? Legendary, please die, baby. Please die, baby. Give my pings in UAV. UAV, UAV, UAV. I ved, hvor der er folk henne. Stay over på TV-station, ikke? Det er sådan lidt legendary, han er sådan en fucking beast, fordi... Han hopper også bare ned og fik 3 med pistol eller sådan noget. Ja, lige præcis. Vi skal have ham til at dø på en eller anden måde. Tak til, jeg tror ikke, vi må grieve så meget. Hvad siger du? Jeg tror ikke, vi må grieve. Men hvis han selv dør på den måde, så er det fint. Nej. Men hvis det er, han kan løbe sammen også, hvis vi kan bait ham ind i noget. Det er det nok. Bare sørg for at få dem derovre ved orange. Ja, top vigtigt. Løber for mig på vej heroppe, Jax. Jeg spiller den sikkert, det løber om venstre herovre. Ja, bare lad vi ham baitet. Der er nogen, der løber over mod dig, over i din side. Ja, ser dem. To. Jeg er blevet downet her. Jeg er downet surface, i over. Jeg er downet i over. Det kan jeg ikke. Jo, jeg kan. Jeg chiller. Bare hold mig. Du behøver sikkert tab. Jeg kloster mig selv. Kom. Ja. Kom væk. Han fucking fragger, man. Kom væk. Jeg får på munden lige nu. Jeg er cracked in. Relativt cracked. Nice, Jax. Let's go, baby. Fuck, jeg fik mange kills der. 16... Jeg har 9 kills. 16, 15, 2... We are... 12. 12. Fordi hvad? Vi er 12 foran. 12 foran. Ah. Prøv lige at se, hvor mange der er tilbage. De skal jo have halvdelen af den lobby. Ja. Hvis vi bare holder os i live, og så får vi nogle af de sidste kills. Hvis vi bare har nogle af de sidste kills. Jeg kan lige være pisse i bukserne, mand. Det var fandme også tæt på der, mand. Fuck, vi fik nogle beams på os, dem der. Det var fandme vigtigt, at jeg havde den klokker der. Oh, den er selfless. Her, for mig, Jax. Jeg glider rundt. Herop. Gerne penge igen. Er der smæk på dig også? Ja, folk mig. Det er den, der kommer lige i røven. Over mig. De er optaget, bro. Helt op på. Tror jeg. Ja, der er nogen herinde i hvert fald. Jeg kunne ikke høre, om de er over eller nede. Jeg aner det ikke. Der er nogen her. Bare vær opmærksom på det. Løb under mig her. Nej, det var en. Og det var han, der fik et sygt. Var der også under? Nej, det var ham. Okay, super. Ja, det var Team Ivy, selvfølgelig. Kom over og spil blå. Vi har ikke ghost på dem der. Fuck mig her. Over mig. Bro, jeg spørger, du er helt alene. Jeg chiller. Det skal jeg komme nu. Ingen hits. De kravler op på toppen, bro. Tror jeg gerne på. Hop af. Jeg er lige rundt på legendary. Jeg er lige ved hård, lige hård i røven. Lige i røven på Danuk. Ja, vi bare kan steal kills. Åh, her, ja, Jack, der kommer lige. Åh, bro, der kommer et fucking helt hold herover. Åh, en skot. Mod nord. Her.
Oh, imagine if it was a safe. Nice, Jax. Vigtigt, vigtigt der. Legendary kommer skud på nogen herovre på venstre. Hvor sygt, de var henne. Jeg er fucking nervøs, bro. Oh, my brother. My brother. Woo, baby. Chiller du, eller hvad? Fedt på dem, der er over orange. Jeg bliver skudt fra Quarry, fra Quarry. Nej, det er dem, der skyder på mig. Jeg chiller. Jeg chiller også ret meget over det hus her. Fuck, han blev ved med for kills, mand. Vi er stadigvæk 15 foran. Jax, vi er stadig 15 foran. Det er helt fint, det her. Jax, er simpelthen... Kan du holde... Kan du... Jeg bliver nødt til at gå ud og pisse. Jeg er lige ved at pisse i bukserne, jeg mener det. Fuck, jeg har bare heller ikke lyst. Altså, hvis vi får med 15 og der er 18 tilbage, så kan de ikke nå at vinde. Jeg løber ud og pisser. Jeg bliver simpelthen til. Jeg fik en der. Lol. Spiller der også bare safe, så. Lige virkelig for ham bare lige at sætte stil, og så bare spille offensivt nu for det. Jeg har pisset ud over det hele. Jeg mener det. Legendary down. Nice. Nej! Åh, jeg er så retarded. Åh, det er fint. Ja, de dør alle sammen. Har du selv? Det har jeg nemlig. Bro, vi har vundet. De er døde. Så lad os lige vente den bare lige for at være flabet. Oh my goodness! Stå hernede, Jax. Stå hernede. Jeg kan bare komme op og tage sniper, så. Ja, bare gør det. Hey guys. Yes, what's up, Spidey? Is it over? Is it over? Oh my goodness. Man, jeg har more kills than in total, ja. Okay. Yo, GG. Legendary. You're a fucking animal, mate. You're a fucking animal. Thank you. Jesus Christ. Well played. Alright, much love. Yeah, YouTube. Can YouTube. Can you submit the squares, guys? What do you say, Duncan? Or can you submit the score? It's tagged TikTok. Yeah, of course. This in the Discord. Yes, we can submit. Right, so, no worries. Bro, on us. Yes, lovely guys. Good one. Good luck. Yes, you game. Too. Bye. Thank you so much. Bye bye. Let's go. Thank you so much. Bye bye. Brody, come up. Come up. Check out. Brody, come up. Snack. Is it good at the ring? Yes.